Så er vi ude og regulere lidt mårhund i aften, og det gav en rigtig stor fin han. Og jeg skal lige sende en helt særlig tak op til Andy op fra Niload, fordi han har været så super flink og stillet lidt udstyr til rådighed. Vi er ude og teste Knockpix's Vista i 50 mm. Den sparker helt vildt røv. Den giver bare et fantastisk billede. Så for dem, som rigtig vil ud og have noget spotter i verdensklasse, så skal man gå med sådan en her. En Knockpix Vista i 50 mm. Hold op, den giver et fedt billede. Så tak til dig, Andy. Knæk og bræk. Skyd nu mårhunden. Bare giv den gas.